Hallo i YouTube, Palle fra Ciganum her med en video om fordele og ulemper ved et selskab, ejendomsinvestering. Så det jeg vil snakke om i den her video, det er først ved at gå hurtigt igennem et eksempel på et budget, som ser lidt anderledes ud, end hvis man investerer privat. Derefter så vil jeg snakke lidt om, hvad en selvstændig juridisk enhed er for en størrelse. Jeg vil snakke lidt om stiftelsesomkostninger, jeg vil snakke om driftsomkostninger, jeg vil snakke lidt om lån i forhold til, at man så låner igennem et selskab. Jeg vil snakke lidt om skat, og så vil jeg snakke lidt om forsikringer og salg af sådan et selskab. Hvis du kan lide den her slags indhold, så husk at give videoen en like. Hvis du er ny til vores kanal, så meget velkommen til at subscribe til vores kanal. Hvis vi kigger på sådan et budget for sådan et selskab, så her der har vi et selskab, der ejer fem lejligheder. Så først så har vi jo så en indtægt, som er en lejeindtægt af kontovand, varme, og så giver det jo så en indtægt i alt her i det her eksempel på 349.500. Så her der er det jo det samme, som hvis vi havde investeret privat. Så vi udgifter, ejerforening, ejendomsskat, reviser, det samme som vi investeret privat, 126.799 kroner. Men så ændrer vores budget sig i forhold til, at vi nu har et selskab, i stedet for at vi investerer privat, i forhold til finansiering. Så pludselig har vi nogle andre poster, som jeg går igennem lidt senere i video, men vi har noget, der hedder en kautionspræmie for f.eks. ejer 1, kautionspræmie for ejer nummer 2, vi har noget, der hedder intern lånerente ejer 1 og intern lånerente ejer 2, som kan akkumuleres som gæld. Så det vil sige, at vi kan, i et selskab kan vi udbetale kautionspræmie til os selv for at kautionere for lånene. Den her kautionspræmie kan vi så opspare i virksomheden som ejerlån, det ejerlån, som så ligger i virksomheden, vi kan også låne virksomheden flere penge, skal der også betale rente af. Så her i eksemplet, så hedder det intern lånerente ejer 1, intern lånerente ejer 2, som så er en lidt højere procent. Så igen skal vi udbetales til ejerne som kapitalindkomst. Så de her penge er jo en udgift for vores selskab, så det vil sige, at selskabet skal ikke betale skat af de her penge. Vi skal så til gengæld betale skat af de her penge privat som kapitalindkomst. Men det gør jo så, at i forhold til resultatet før skat, kommer det til at se anderledes ud, end hvis jeg ejede det privat. Så vi havde indtægter for 349.500, vi havde udgifter for 126.799, og så havde vi vores rente til f.eks. DLR-kredit, totalkredit, som er på de her ca. 44.000 kroner. Men så fordi, at selskabet skal betale kautionspræmier, det skal betale intern lånrente, så var vores resultat før skat så nede på 40.396 kroner. Og det betyder så, at ud af den her indtægt, vi havde, som faktisk var pænt stor, så skal vi faktisk i selskabet kun betale 8.887 kroner i skat. Og vores resultat efter skat er jo så på de her 31.509 kroner. Vi kunne også have valgt derefter at optale udbytte, men det har vi ikke valgt at gøre i det her eksempel. Så skal der jo betales afdrag. Så her i eksemplet for selskabet skal vi betale 118.809 kroner i afdrag. Men vi har et resultat efter skat på de her 31.509 kroner. Og det giver så en likviditet på 51.082. Så vores resultat er 31.500. Vi betaler 118.000 kroner i afdrag. Og så har vi stadigvæk 51.000 kroner på kistebunden bagefter. Og så er det jo så, at det kort slutter i mange hoved, fordi at det begynder at blive lidt kompliceret med det her med selskaber. Men det er jo fordi, at de her kautionspræmier, de her interne lånerenter, dem opsparer vi i selskabet. Så hvis vi kigger under vores passiver, så under passiver har vi jo sådan noget, der hedder et ejerlån fra ejer 1 og et lån fra ejer 2. Så ved det her eksempel for ejer 1 er på 548.535 kroner. Men fordi at vi så udbetaler en kautionspræmie på 50.000, vi betaler en lånerente på 17.160 kroner, som ikke forlader selskabet, men faktisk bliver opsparet i selskabet, så det vil sige, at de ryger ind under passiver, pengene forsvinder ikke. Så det vil sige, at når vi kigger på lån fra ejer 1, så er den steget fra 548.535 til 620.000 kroner i løbet af et år. Og det vil man så ikke kunne gøre, hvis man investerede privat. Hvis vi kigger på soliditeten, så har vi jo en soliditet på første år, som ligger omkring 0% i det her eksempel. På, og korrigeret for ejers lån er den 19,36%. I år nummer to vil soliditeten så stige fra 0 til 5 og soliditet korrigeret for ejerslån vil være 26,23 Det vil sige, at i forhold til en 80-20 belåning, jamen, så passer det jo meget godt med, at vi har en soliditet i det første år på 20 fordi man lige er ved at starte den her virksomhed op, og det giver mening. Så det var lidt et eksempel på et budget, vi har begyndt at gå lidt mere ind i nogle af de andre detaljer i forhold til at have et selskab. Men en af ulemperne her, det er i hvert fald, at det er lidt mere Kompliceret. Det er ikke så simpelt. Der er flere forskellige ting, man, kan, ligesom, man skal tage stilling til i forhold til et budget og hvordan man tænker. Men sådan et selskab det er en selvstændig juridisk enhed, og det vil sige, at den har begrænset hæftelse. Så på samme måde som at hvis jeg optager et lån, så hæfter du ikke for mit lån. Det samme med et selskab. Når vi opretter et selskab, så er der ikke nogen ud over selskabet, der hæfter for selskabets gæld. Så det vil sige, at selskabet har en begrænset hæftelse men så kan vi gå ind og kautionere. Så hvis jeg optager et lån, så kan du godt kautionere for mit lån. På samme måde kan jeg kautionere for lånet i min virksomhed. I sådan en virksomhed er der et større krav til startkapital. Det vil sige, at man skal have en forsvarlig selskabskapital. Det er faktisk en pligt. Hvis kapitalen den går tabt, så bliver man tvangsopløst. Ved 50% tab, så skal man inddrage bestyrelsen, så det vil sige, at hvis man så er selskabet selv, så skal man sætte sig et rum og snakke med sig selv om, hvorfor er halvdelen af den her kapital gået tabt. Det er ikke nødvendigvis normalt så presserende, så vigtigt, når man investerer i ejendommen, for det er sjældent, at vores startkapital vil gå tabt lige med det samme. Men hvis man, inden, hvis man, nu starter en almindelig virksomhed, så skal man ud og bruge mange af de her penge til at starte med muligt på at købe nogle ting, som man ligesom kan få den her virksomhed op og køre. Og så er der større sandsynlighed for, at ens startkapital kan gå tabt. En af de måder, man ligesom kan modvirke det, det er ved, at man kan indskyde ens kapital, startkapital til overkurs. Så hvis vi stifter et APS for eksempel til 40.000 kroner, så vil vi kunne stifte selskabet til overkurs. Så det vil sige, af, i det her eksempel kurs 2, så vil vi betale 80.000 kroner for 40.000 kroner af værdi i selskabet. Og det vil så skabe noget, der hedder frie reserver. Så det vil sige, at vi har stadig vores startkapital på 40.000 kroner. Det er den, vi ikke må miste. Men nu har vi skudt pengene ind til overkurs, så det vil sige, at vi har 40.000 kroner mere, vi kan gøre godt af. Derudover jeg ikke gå så meget i detalje med her. Så skal et selskab, fordi det er en selvstændig juridisk enhed, skal have en bestyrelse, det skal have lavet nogle vedtægter, man skal have lavet et stiftelsesdokument, og så vil regnskabet for den her virksomhed være offentligt tilgængeligt. Så kigger jeg på stiftelsesomkostningerne og omkostningerne ved at skabe en, et selskab. Så skal selskabet have en bankkonto. Og når man opretter sådan en bankkonto til selskab, alt efter hvor man gør det, jamen, så er der jo et oprettelsesgebyr. Så Lunar Bank for eksempel er meget billigt, men de er nok ikke så dygtige til at det her med at investere i ejendommen. Andre banker har varierende gebyrer fra 1000 kroner til måske 5000 kroner, der kan være nogle fordele, hvis man nu er privat engageret i banken også. Det kan også være, at man bare bliver afvist. Derudover så skal man jo have den her startkapital, og startkapitalen, hvis man skal have oprettet et APS, vil være på 40.000 kroner. Hvis man vil oprette et AS, så skal den være på 400.000 kroner. Derudover så har man jo så sin egen kapital, for vi kommer ikke så langt, hvis vi vil stifte et APS og skal ud og købe ejendom. Så vi er nødt til ligesom at gøre et eller andet med vores egen kapital. Så vi har vores startkapital, som er på 40.000 kroner. Det er jo ikke en så god idé at sige, jamen så laver vi en startkapital på 300.000 kroner, fordi igen, hvis halvdelen af den her startkapital, den går tabt, skal vi til at have det her møde med os selv, og der er sådan lidt problematikker omkring det. Så vi vil egentlig gerne holde startkapitalen på 40.000 kroner, eventuelt indskyde de her penge til overkurs, men muligvis endnu bedre, i hvert fald senere, hvis man vil skyde flere penge i den her virksomhed, jamen så vil man gøre det gennem et ejerlån. Så det vil sige, at vi låner simpelthen vores virksomhed penge. Man skal huske, at virksomheden må ikke låne os penge. Det er ulovligt. Der har der været meget op i medierne på det seneste. Derover så skal man muligvis have noget rådgivning, og det kan jo fx være i forhold til en advokat, så kan man lave en ejeraftale. aftale. Uh, ofte så er der mange, der siger, at ah, vi sparer lige de her penge med de her 2-4-6, muligvis endda 10.000 kroner, man skulle betale for en advokat, kan være rigtig billigt sluppet i forhold til juridiske problemer senere, især hvis man har en bedre halvdel, man er gift, muligvis er samarbejdspartneren også gift. Vi har set uh, huse blive, bliver bli solgt til 200-300.000 under markedsværdien, fordi at der sad en, der faktisk havde en fornuftig økonomi, men ikke havde råd til at købe sin partner ud, og partneren var endt i noget udfører og skulle af med sin del, og så endte det med, at den anden halvdel så var nødt til at sælge med et tag. Så meget, meget vigtigt med den her ejeraftale. Derudover skal der laves nogle stiftelsesdokumenter, og andre ting, som advokaten kan stå for, som også er rigtig vigtigt. Det er rigtig vigtigt at have et stærkt, godt fundament for den her virksomhed, man skal starte, især hvis man gør det sammen med andre. Derudover så en ting, som vi ikke gjorde, det var, at når man ligesom starter med ejendomsinvestering, er det en rigtig god idé at faktisk fra starten få en bogholder indover, over, der kan holde styr på det her med regnskaber, så alt der. ligesom er under kontrol. Det vil vi i hvert fald anbefale, at man muligvis lige tager kontakt til en bogholder, og så betaler den her person for at hjælpe med at postere de her bilag korrekt. Det, det er en stor fordel på, på længere sigt, og hvis man gør det med et selskab, øh, giver det rigtig, rigtig god mening. Derudover, når man så har stiftet så er det ikke gratis at have et selskab, der er nogle driftsomkostninger. Der er også en øh, beløb, man betaler mellem 670 kr. for at oprette selskabet hos Selskabsstyrelsen. Driftsomkostninger, igen er vi tilbage til bankkontoen, så bankkontoen, der tager banken som oftest et gebyr, det kan være månedligt, det kan være kvartaligt, det varierer en lille smule, man skal derudover betale for eksempel en krone hver gang man betaler kort. man skal betale for at have penge stående i banken, så der er nogle negative renter forbundet med det, så der er nogle forskellige omkostninger i forhold til bankkonto, der kan også være nogle andre gebyrer. Derudover så har man nogle omkostninger til administration, så man kan få andre til at stå for administration, så skal man jo betale for det. Man kan også selv stå for administration, men uanset hvad, så skal man formentlig have en telefon. Det kan være, at en selskab skal have en hjemmeside, en Facebook-gruppe, noget i den stil, så man kan komme i kontakt med lejere. Det kan være, at man skal have en advokat, øh, som kan hjælpe med at kigge på lejekontrakter, kigge på forskellige juridiske aspekter. Det kan også være, at man skal have noget andet vejledning eller sparring i løbet af det her drift af selskab. Man skal eventuelt også have en revisor. Det er ikke et lovkrav, men ofte så vil Realkreditinstituttet stille krav om, at man får en revisor ind over. Det så vi så også i budgettet til at starte med, at der er lagt 15.000 kroner til revisor, for at man kan få et, en underskrift på siden på, at det man gør er korrekt og lovligt, og man ikke snyder. derudover så skal man jo så have bogholderen, som kan i samarbejde på, med revisen, kan så for ens regnskab og alt det ligesom bare køre, som det skal. Man kan også godt stå for det selv. Derudover, så hvis man ikke selv er så handig, så skal man jo have en visevært, der kan servicere de her forskellige ejendomme, man ejer, så det kører, som det skal. Der er flere driftsomkostninger, men det var bare lidt eksempler. Når vi kigger på lån, så det første, når man ligesom investerer i et selskab, i stedet for at investere privat, det er jo så, at der er nogle større krav til lån. Så der vil være større krav til udbetaling, der vil være større krav til bidragsats, der er større krav til historik i forhold til, at man har ikke nogen historik, og muligvis så skal man, ja, ikke muligvis, man skal nok komme til at, man skal nok stille kaution for de her lån. Men Kravene, de er bare store fra starten, men det betyder ikke, at de skal være store, fordi øh, alt er til forhandling. Så nu er man en virksomhed, øh, der er alle de her forbrugerlover, forbrugerregler og ting og sager, de dækker, gælder ikke mere. Så det her med gældsfaktor og sådan nogle ting, det eksisterer ikke mere. Nu hedder det soliditet, banken skal lave en rentabilitetsberegning, de kigger på afkast, de kigger på nogle andre ting. Og så kan man jo godt ende med faktisk at få bedre vilkår, end man havde privat i forhold til bidragssats. Det kan også være, at man skal lægge en mindre udbetaling, end man gjorde privat. Alt er op til forhandling, så det vil sige, at udgangspunktet er større krav, men der kan faktisk også være mindre krav altid efter, hvordan man drifter den her virksomhed. Så, og ligesom for at opbygge en historik, så kan, der faktisk, så kan man ende med at få bedre lånebetingelser, end man havde privat. Derudover så er der jo det her med en kautionspræmie, så hvis virksomheden den, den tager, optager nogle lån, og man skal så stille kaution for det, jamen så skal man udbetale en kautionspræmie. Den vil som oftest ligge i mellem 1,5 og 2,5 procent at efter risikoen. Så det vil sige, at når man lige starter, som vi har startet vores selskab sidste år, vi købte vores første ejendom i november i selskabet, har tre ejendomme i selskabet nu, jamen så er der en rimelig stor risiko i den her virksomhed, så det vil sige, at vi vil så udbetale en kautionspræmie på måske 2,5 procent. Om et år, når soliditeten i virksomheden er blevet betragteligt forbedret, jamen så giver det ikke mening muligvis at betale en kautionspræmie på 2,5 så skal vi ned og udbetale en kautionspræmie på 1,5 procent. Kautionspræmien den skal beskattes, og man skal udbetale den, eller det skal man ikke, men hvis man ikke udbetaler den, så skal man beskattes af den alligevel, fordi at det vil være konkurrenceforvidende og ikke at udbetale den. Så det, hvis man stiller kaution, så skal man udbetale kautionspræmie, eller så skal man bare betale skat af det, og det vil jo være fjollet. Man kan opspare kautionspræmien som ejerlån, og når man Ligesom man får sådan en kautionspræmie, så skal der være en risiko. Så hvis vi har fx et uh, selskab, der har ejendommen for 20 millioner, vi har 10 millioner i, i friværdi eller i egenkapital i, i virksomheden, øh, og det giver så en soliditet på de her 50 procent, og hvis vi så ud og låne 500.000 til et hus, øh, så er der ikke rigtig nogen risiko, øh, og så kan man ikke få udbetalt kautionspræmie. Så på den ene side, hvis der er en risiko, så skal man beskattes af kautionspræmien, uanset om man udbetaler den anden, eller ej. På den anden side, hvis der ikke er nogen risiko, så må man ikke udbetale kautionspræmie, fordi så er det at snyde i skat. Så fra at være konkurrenceforvidende, bliver det så at snyde i skat, så det skal man passe lidt på med. <coughs> Derover så har vi noget, der hedder ejerlån. Ejerlån skal være til markedsrente, som lige pt. ligger omkring de her 4-5%. Ejerlån, det giver en vis fleksibilitet i forhold til selskabet. Så fordi at hvis jeg låner penge til, til selskabet i dag, låner for eksempel vores selskab 100.000 kroner, så hvis jeg på et senere tidspunkt skal bruge de 100.000, så kan jeg bare udbetale den til mig selv igen. Hvis jeg nu laver en, en forhøjelse af egenkapitalen, så kan jeg ikke bare trække pengene ud så det er mere fleksibelt, så hvis virksomheden har de 100.000 kroner stående på deres konto, så kan jeg i teorien bare udbetale den til mig selv, fordi det er bare er et lån, jeg vil indfri. Ejelån kan også give nogle skattefordele, og man kan opspare det her ejelån i virksomheden. Så skattefordel. Lad os kigge lidt på skat med sådan et selskab. Så man kan vælge at drive det fx efter kapitalafkastordningen. Det gør de færreste, så det vil jeg ikke gå ind i. De fleste vælger at bruge virksomhedsskatteordningen, hvor man så skal betale en 22% forløbig skat. Derudover så har man mulighed for at udbetale udbytte. Udbyttet kan først udbetales efter, man har betalt 22% i selskabsskat. Derefter så skal man betale 27% i skat op til 56.500 i 2021. Det gør dog stadigvæk, at man skal betale 43,06% i effektiv øh, skat af de her penge. Derfor giver det også mening at udbetale pengene for, som kapitalafkast, især hvis man ikke betaler topskat, og også for at bruge de her penge, som man kan trække fra i forhold til topskattegrænsen, i forhold til kapitalafkast, og man kan også bruge sin bedre halvdels fradrag. Ellers så ender man op i øh, og betale faktisk topskat, hvis man kommer over de her 56.500. Som kapitalindkomst, som jo så er det her bundfradrag i positiv netto kapitalindkomst i topskattegrundlaget, som er 46.800, som man også kan bruge. Det er jo så det her kautionspræmie, eller i form af ejerlån, som så er kapitalindkomst. Der er lidt finurlighed omkring det her med kapitalindkomst, man kan have negativ kapitalindkomst, man kan have positiv kapitalindkomst, og så kan de udligne hinanden, det skal man nok snakke med en revisor om, det vil jeg ikke gå nærmere ind i her. Derudover så er der forsikringer i forhold til sådan et selskab, så der er faktisk et krav om, at man har flere forsikringer. Så vi har jo alle sammen som øh, udlejer en husforsikring, men lige pludselig så skal vi også have en ansvarsforsikring, så vi skal jo være ansvarlige for, hvad det er, vi gør. Det skal vi muligvis også have privat, men banken kan komme med krav om, at vi skal have en ansvarsforsikring, og det viser også, at vi har lidt mere styr på vores ting, at vi rent faktisk har sådan en så skal vi være klar over, at der ikke er nogen forbrugerbeskyttelse. Så ligesom med vilkårene i banken, alt er til forhandling, så kan forsikringsselskabet komme og sige, ja, vi skal have der bundet tre år på den her ejendom. Vi giver dig dårligere betingelser end privat. Vi giver dig tilbud om billigere forsikring, fordi det kun er brand. Men hvis vi kigger på det privat, så er den stadigvæk dyrere, end hvis vi havde købt det privat så derfor så er tingene lige pludselig til forhandling, og det er jo egentlig lige meget, hvad man har i forhold til sådan et selskab. Så er der ikke nogen, der ligesom bøst kære mor, der passer på os. En fordel ved forsikringen, der er lige pludselig, kommer der noget, der hedder tab af lejeindtægt. Så de boliger, vi ejer privat, de er ikke dækket, hvis der sker en skade, og lejer er nødt til at flytte ud, så er der ikke noget dækning af tab af lejeindtægt. Til gengæld så har vi så dækning med noget retshjælp og nogle andre ting, som man ikke har i et selskab. Men lige pludselig i et selskab, så kan man tegne en forsikring, hvor man har dækket for tab af lejeindtægt, hvis der skulle ske en skade på ens bolig. Og det kan jo godt være en fordel. Hvis man skal sælge sådan et selskab, så er det en stor fordel, at man kan spare tinglysningen. Så hvis vi har et et selskab, der er 10 boliger i, og vi sælger selskabet til dig, jamen så skal vi ikke betale tinglysning af alle de her 10 øh, boliger. Så kan du bare købe selskabet, og så ejer du alle boligerne, fordi du ejer selskabet. Man skal dog være opmærksom på, når man vil sælge sådan et selskab, at det kan være et problem, hvis man har boliger over det hele. Så hvis vi har et selskab, der har nogle boliger i Rødby, vi har nogle der er i København, vi har et par stykker i Køge, så har vi et par stykker i Aalborg, så det er det svært at sælge det her selskab, fordi at det ligger lidt over det hele, så når man har sådan et selskab, så skulle man måske overveje at sige, okay, jeg har et uh, holding og så har det så en, en, et datterselskab, som ligger i Rødby, som har boliger der, så har vi et datterselskab på Sjælland, der har boliger der, og vi har et i Aalborg, der har boliger der. For det er lidt nemmere at skulle sælge sådan et selskab til en anden investor, hvis boligerne ligger tæt på hinanden i samme område. Det er også nemmere i forhold til finansiering og i banken, især hvis man ligesom også investerer i huse, men husene ligger inden for samme område, ligger vores ligger inden for en km km radius, så det vil sige, der er ikke så stor forskel på, at det var en udlejningsejendom, fordi at vores boliger ligger så tæt på hinanden, så i forhold til viseværd, jamen så er det stadigvæk samme område. Men det var lidt en sidespring. Så konklusion på det her, der er fordel, ulemper, selskab, jamen der er visse skattefordele. Der er også administrative fordele, da man virker også mere professionel, når man har et CVR-nummer. Men mange ting er stadigvæk det, det samme privat. Vi har også en video, hvor vi sammenligner selskab med privat. Længere til den nedenunder under beskrivelsen, hvis det har interesse at se Men det var lidt om selskab, om det er en fordel eller en ulempe, de forskellige ting. Det må være op til en selv. Hvad synes du? Er det bedre at hvad synes du der er fordele ved et selskab? Hvad synes du der er ulemper? Skriv det meget gerne nedenunder. Ellers, det var det, var det jeg ville igennem i den her video. Jeg håber, du klikker, lide den, ellers må du bare have en rigtig dejlig.